Mike Sørensen, tilbage i formandstrøjen nu efter et par års pause. Sejr i dag. Hvad, jeg hører lidt om, at sidste gang, der var det, jeres første træningskamp, der var det to løb, og så var du færdig. Ja, jeg var ikke helt velforberedt til kampen. Var det bedre i dag? Ja, det var meget bedre i dag. Solen skinner. Gode drenge. Det var en fornøjelse. I kommer bagud. Koldspand vand i hovedet. Ret tidligt kommer bagud 1-0. Hvad gør det for jer i den kamp? Ja, ikke så meget. Vi spiller vores spil, og så tænker vi på at komme tilbage igen, og det lykkedes vi faktisk med. Og din egen præstation i dag i midtbanen, så også en anførbind på tidspunkt? Ja, det var bare et spørgsmål om tid, jo. Ej, egen præstation, det er lidt op ad bakke. Formen er forfærdelig, men det bliver bedre og bedre. Tilfreds med sejr lige til allerede sidst? Ja, det er lækkert. Det er nødvendigt. Også lige for at tabe den første træningskamp, nu skal vi lige op på hesten igen, og jeg føler også, at vi fortjener en sejr. Tak. Tak. Tak.